Nå, hvad søren er det her for en butik? Jeg sælger snebolde. De er nede i den her. Okay. Hvor meget koster din snebold per stykke? 100 kroner per stykke. Okay, jamen det har jeg sørm ikke set til salg andre steder. Så jeg tænker, hvad tænker du, at kunderne kan bruge dem til? Tja, man kan bruge dem til at kaste dem på en anden person. Eller du kan bare køle sig selv ned med dem. Er der andre ting? Jeg synes, du har tegnet mange forskellige ting. Det er på en måde historie. Så hvis nogen skyder på en vandpistol, med en vandpistol, så kan du hæve, og du ikke kan sælge nogen vandpistol, så kan du hæve dig selv med en snebold. Smart. Det lyder da helt fantastisk. Er det sådan, at vi godt må se dem? Ja. Jeg kan lige se, at de eksisterer i virkeligheden jo. Hold da op. Det er simpelthen en sjælden vare, der kun er 4 af. Ja. Ved du hvad? Kun 4. Ja. Vil du være skønt at putte dem ned i fryseboksen igen, sådan så at du stadigvæk kan nå at tjene nogle penge på dem? Ja. Så vil jeg gerne høre historien om, hvordan at, hvor du har fået dem fra, og hvordan du har fået lavet dem. Altså, jeg fik ideen fra en historie, og så tænkte jeg, jeg vil prøve at putte nogle i snebold i fryseren, ligesom historien. Så derfor var det, da det begyndte at sne, så skyndte jeg mig ud. Og så tog jeg med de bare hænder og lavede snebold. Jeg kunne ikke gøre det med handsker på, fordi at de var fuldstændig mudrede til. Ellers ville der have været 5 snebold hernede, men en af dem blev meget mudret til, at de mudrede handsker. Det var meget koldt. Så du har lidt meget for at lave det her produkt? Ja. Yeah. Jeg tog pauser imellem hver snebold, fordi jeg havde så kolde hænder. Vi håber, du har kommet dig. Ja, det har jeg. Så står der, at man kan støtte et godt formål. Hvad er det for et godt formål? Mig! Ja, det er da også et rigtig godt formål, ja. Følger der nogle advarsler med dem her, hvis man måske kan komme til skade med det her produkt? Altså, det kan godt være lidt mere frosne end normale snebold. Så man skal ikke kaste helt så hårdt, som man plejer måske? Nej. Okay. Og så har jeg kun 4. Jamen nu tror jeg faktisk... Hvad siger du? Det er på en måde en advarsel, at jeg kun har 4. Okay. Nu tror jeg, at der er rigtig mange mennesker, som der er helt vilde og kommer stormende for at købe de her sådan, så sjældne snebolde. Og specielt, hvis du nu gemmer dem ind til juli måned. Så tænker jeg, hvor kan de købe dem henne? Jeg tænker, Hestehave 4, poststed, postnummer 6400. Ja, og hvor kan de se noget om det henne på internettet? På Facebook, Kærfe. Der er en side, der hedder Kærfe, ikke? Ja. Yeah. Yeah. Så der kan man simpelthen finde ud af det, hvordan man kan sådan få fat på dig og købe en. Ja. Yeah. Ja, yeah. Så det vil sige dig, at du har din egen lille butik. Og det er nok været sjovest at købe den i juli måned, måske når snebolde er meget sjældne. Der tænker du lidt på, at dit salg topper lidt, ikke? Yep. Ja. Jamen, tak for det. Det var da et fantastisk produkt, jeg tror alle gerne vil være i besiddelse af.